Hej Brian. Vi skal ind og se, om vi kan finde nogle odderunger. Jeg har en hule hernede under, som vi skal finde i skoven. Hernede i sandet. Man kan se, der er et indgangsrør derovre under, som går ned under sandet. Hernede har vi en hule. Jeg ved, at min odderhund blev meget, meget tynd i sidste uge i torsdag, så det er 5 dage siden nu. Og det betyder formentlig nok, at der er kommet små unger. Og nej, det var der selv også. Okay. Små babyer. Den er heller ikke for meget sand derovre. Der ligger 5 små unger hernede. Du kan godt stå selv. Her er en af dem. Hvor er de fine. De er helt lyse, når de bliver født og fuldstændig uden øjne. Og møj hjælpeløse. Hvad har vi her? Og vi har en lille pige her. Nu må du ikke kalde alt for meget for lille mor. Jeg tror, jeg lægger den tilbage igen. Så jeg ikke forstyrrer alt for meget, og vi kan blive færdige med at gøre rent herinde. Og så kan moren og resten af familien kom tilbage igen, fordi de er nede i deres hule i øjeblikket. De er meget beskyttende over for deres unger, så hvis vi nu havde han herinde, så ville han helt klart komme og prøve at angribe mig og jage mig væk. Så dem har jeg lukket fra, mens vi nu er herinde og gør rent og lige tilser ungerne. Så kan jeg blive færdig, og så kan vi lukke dem ud igen.